quickly. Nej, op på distracted. Jeg tror ikke, distracted. Ja, men det skal ikke smage dårligt. Det skal jo, nej. Det skal fandme ikke smage dårligt. Det slagter uden næsten. Hurtigere. Nej, får I lige en af dem til at hjælpe os med udlægger det? Ja, sådan der. What you want? Det kan være, du skal lade dem tage over. Nej, det kommer til at smage så dårligt, mand. Jeg tror, det er godt. Okay, Joachim, jeg kan mærke, at du